Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra en, der hedder Patrick Juhl, der skriver: Spørg Kasper, hvad er det for noget, du har på halsen? Og hvis du refererer til de her, så er det sår. Nu skal jeg prøve at se. Der har den her. Så jeg kan lige prøve at se, om det er muligt. Prøv at vente et sekund. Sådan her. Jeg ved ikke, om I kan... Nå, jeg ved ikke, om I kunne se det på nogen måde. Nu prøver jeg bare lige også lige... og lege med webcamen her, men ja, det er bare et sår, som jeg har. Det er noget, jeg, hvad hedder det, sådan, det er bare egentlig bare sår, jeg har sådan her på halsen og sådan noget, fordi jeg klør mig, ja, jeg håber, der er ikke rigtig noget, altså, det er ikke nogen sygdom eller noget, men jeg håber, det svarer på de spørgsmål. Husk, I kan stille flere spørgsmål hernede, og så kan I abonnere lige hernede, hvis I er på YouTube. Ja, og husk at like siden og alt muligt andet, men... Hej!